At administrere udstyr under onboarding og offboarding-processen kan være kompliceret. Mange virksomheder kæmper med mobilabonnementer, enheder og endda at holde styr på udstyr. Derfor har vi hos SkyTech Control spurgt os selv, hvordan kan vi gøre administration af medarbejderes enheder og abonnementer enkel? Som en multinational virksomhed, der specialiserer sig i at automatisere håndteringen af medarbejderes udstyr, har vi udviklet en tids- og omkostningsbesparende løsning, der fremmer bæredygtighed. Ved at genanvende og omfordele enheder blandt medarbejdere, reducerer vi spild. SkyTech Control er helt uafhængig og kan integreres med alle HR- og lønsystemer, regnskabsprogrammer samt tele- og IT-leverandører. Dette sikrer, at hele livscyklusen for medarbejderudstyr er politikstyret og automatiseret uden behov for manuel indgriben. SkyTech Control. Cuts costs. Get control.